Igulo Argus, Team Angry Dwarfy Biggie. Mener Pegulo. Hold nu din fucking kæft med det der Pegulo. Det lyder genialt. Du burde ændre dit navn til det, mand. Det ville være så fedt. Jeg ville blive reportet af en eller anden random dude, som synes, det var mega pædofil. Det er det jo ikke. Det er jo et P og så et I. Hvor er du henne? Det er jo intet med en pik at gøre overhovedet. Det er bare pikul. Det lyder bare fedt. Ikke? Hold din kæft. Så bliver det bare stille. Jeg koncentrerer mig om at slå de her i hårdt ihjel. Viking er sgu da ikke engang startet. Hvad fuck snakker du om? Kæft. Hvilken, hvor folk er du henne? Hvilken pikke er du kommet ind i? Jeg er væk. Du er væk. Ja, prøv at kigge hjertet, ikke? Mail. Jeg er der, ikke? Jeg slår hårdt ihjel lige nu. Hvorfor? Nej, du gør. Jeg kan se dig på kronet. Du er et eller andet lortested her. Du har bare gjort et eller andet lort, så det bliver fint, mand. Hey, hvor er du? Er du over ved den lille port eller den store port? De skulle da den samme størrelse, dude. Hvor til den lille port herovre? Hvor ved den anden port? Det var der ikke er så mange. Portene er sgu da samme størrelse. Jamen, kom herover. Jamen, portene er sgu da... Vi går mod midten, mand. Jamen, portene er sgu da stadig samme størrelse. Nej. Så der står bare flere players ved den ene. Jeg ved, at det er sgu da det samme. Nej, så er porten sgu da ikke større. Der står bare flere, flere mennesker ved den. Den virker større. Nej, den gør sgu da ikke. Ja. Den er sgu da samme. Jeg kapper fladet! Oh, run! Nej, hjælp. du bliver knippet. Jeg ved det, så hjælp mig for fanden. Ja, det var sgu da også lidt dumt gjort af dig, det der. Det var det sgu da ikke. Det var det sgu da. Så knipper vi ham der. Er du stadig live? Man. Hva? Er du stadig live? Ja, jeg blev skudt ud derude fra Typhoon eller et eller andet lort. Det var ret heldigt, faktisk. Hey, Dan Farrow! Nej, han stealth. Åh, jeg løber, mand. Jeg bliver narket syg, mand. Kan jeg også stealth? Du skal ikke være så aggressiv, hvad? Aggressiv, mand. Jeg er sgu heller ikke aggressiv. Jeg er en kylling, mand. Jeg ved, jeg bliver smadret. Hey, ham her smadrer vi. Okay. Ræb ham på. Ja, boom. He's going down, man. Åh, dø nu. Tak. Åh, Dan Farrow. Åh, Dan Farrow. Løb, mand. Dan Farrow. Dan Farrow. Hvorfor ham der, der laver Bladestorm? Jamen, jeg er fjert. Det er wonderful. Du er ham der laver Bladestorm. Hold nu kæft. Hold selvkæft. Gør jo gulv på ham, ellers så dør han jo ikke. Hold nu kæft, jeg er på ham. Så knip ham, mand. Det er jeg virkelig ikke lyst til. Du ved godt, hvad jeg mener. Jeg mener at slå ham ihjel. Hey, Dan Farrow. Slå den ihjel, mand. Jeg er så på den. Løber. Ja, jeg er rooted. Tak for lort. Taler du til mig, eller hvad? Nej, jeg taler til ham på Farrow. Okay, kom på ham her, healeren. Ham her, healeren. Kom på. Hvor fanden? Hvad laver du derinde? Har du set, hvor meget hårdt der er? Hold nu kæft, jeg løber sgu derud igen. Vi går over til et andet sted, Mikkel. Vi prøver at tage nogle af de andre flag. Flag? Der, kan ikke der er sgu da ikke nogen flag. Der er baser, mand. Ja, det er sgu da heller ikke flag. Det er sgu da det samme. Det er sgu da ikke... Baser og flag. Det er sgu da ikke det samme. Flagene repræsenterer jo baser, din fag. Ja. Ja. Så er det sgu da baseflag, ikke flag. Mikkel, den er vej. Vi går også til den her base. Hey, Horten har en eller anden vogn herover. Kom over og smadre dem. Nej, det er også der har vognen. Lad os gå over og smadre Hortens vogn. Det er den blå derover. Hvor er den? Kig på kortet. Åh, der er nogen efter mig, mand. Der er nogen kig efter. På kortet, din fag. De mister points, hvis vi slår den ihjel. Ja. Nå. Så gør det, mand. Du har nok rigtig set. Vi skal også have en base til. Du har nok rigtig set en video der, var. Ja, præcis. Vi skal også have den her base herover. Genialt. Ja, ja, så har vi jo alt muligt grund til at løbe over. Kommer du eller hvad? Der er sådan fem hårde. Ja, sgu da lige her. Der er fem hårde, mand. Ja, det er derfor jeg går i stealth. Du har nok rigtig set din video, hva? Det der ikke også, Emil? Det gav ikke nogen mening. Det gør hårdt også. Kom nu på ham her, Mikkel. Vi skal tage basen. Okay, hvis du vil tage basen. Det var det, jeg sagde. Jeg troede, du ville smadre deres vogn. Det var det, du antydede. Jamen, jeg vil tage basen først. Jeg kapper det. Så tag basen, jeg er fjert. Du hjælper, mand. Jeg blev fjert. Smadrer lige ham der. Hold nu kæft, jeg bliver sgu da også fjert. Nej. Det er en priest for helvede.
Ui, der kommer en warrior bagfra dig. Åh, oh, for fanden. Han er bare for ved, mand. Han er lige væk. Jeg løber lige lidt væk. Kom nu, så charger jeg ind, nej, han charger. Hey, du smadrede ham der den anden, eller også var det mage? Sikkert mage. Jeg tror, det var mage. Det var ikke mig. Du skal have større selvtillid, Mikkel. Jeg tager det. Men jeg håber ikke, Mage'en kan. Større selvtillid kommer ikke at lyve om, hvem der var det, hvem det var, der smadrede de andre. Og vi ligger langt nede på den her, mand. No shit, Shonda. Ham der Kalasi, han ligger langt op. Kom, lad os komme videre. Nu smadrer vi deres vogn. Nej, det kan vi nå. Oh, de har... Mikkel, lad os gå ind i midten. Hvorfor? Fordi så kan vi tage deres base. Så vi kan free cap dem. Skulle vi ikke heller have defendet dem? Oj, vi går ikke ind der. Nej! Har du set, hvor mange der er over ved den anden af vores players, og stadig mister din sådan flok fags? Nå, du mener defend den her. Ej, der kommer en hårde player derhen. Ja, for fanden. To hårde players. Tre hårde players. Og de har allerede taget den igen, mand, nærmest. Ja, det er derfor, Alliance er alt for dårlig til at defend, mand. Det er det, man skal. Jeg løber, mand. Der er en kat herhenne, mand. Løb for fanden. Der er fem players, mand. That's a kitty. That's a little kitty. Little kitty. Der er fem players. Little kitty, hva'? Men jeg lukker ham herhen, så smadrer du ham, okay? Hvad? Jeg charger. Nej, vent lige. På ham, mand. Åh, vi bliver knippet. Jeg løber, mand. Vi ses. Og den der, den gider jeg fandme heller ikke på. Jeg stunner ham her, hunteren. Hvad fuck? Jeg bliver vold knippet, mand. Jeg kan ikke gøre en skid. Åh, fuck. Det var forkert at charge ind på den der hunter. Jeg løber. Nej. Det var det, jeg sagde til dig, mand. Du sagde sgu da ikke en skid. Jeg prøvede på det, men du gad ikke at høre efter. Han blev knippet. Knippet. Ja, vi knippet. Kom lige og hjælp mig, mand. Jeg bliver knippet. Hold nu kæft, jeg er på ham. Nej. Jo, jeg er sgu da. Jeg er på en anden en. Ja, okay, jeg er på ham, mand. Bro, vi er slet ikke det samme sted. Hey, jeg knipper ham alligevel. Nej, noob. Nej, Er du klar? Jamen, der er mange hårdt her, hvor jeg er. Måske skal jeg løbe. Mikkel, jeg havde 30% af ham der faggen gik på mig, ikke? Det er stadig mig, der knipper ham. Fuck, han healer. Nå, see you guys, I'm out of here. Løb, mand, jeg hjælper dig. Jeg gemmer mig herover, så når du kommer, ikke, så hjælper jeg dig lige. Hvor fanden er du? Hårdt. Jeg gemmer mig, mand. Mage. Og du løb den forkerte vej. Jeg var den anden vej. Hold nu kæft, der var en mage for helvede. For satan. Han er efter mig. Mount up, mand. Der er nogen, der har vores vogn, Mikkel. Hold kæft, det er fandt. Så er jeg over ved Hortens graveyard. Mikkel, vi bliver knippet, mand. Har du set det? Hold nu kæft, jeg er ved at flygte fra en mage, og så render jeg ind i Hortens graveyard, og så er der endnu flere players. Der er fandme hårde der. Der var hårde over. Mikkel, hjælp mig, bro. Hvor er du? Jeg er lige bag ved dig. Jeg løber. Løb, mand. Der er en rogue efter dig. Lad os smadre rogue. How I hate rogues. Lad os tage ham. Vi tager ham. Nej, det gør jeg. Jeg bliver knippet. Døde du allerede? Nej, jeg er sgu da ikke død. Det lignede det. Du gik ud af catform. Ja, det er jeg sgu godt gøre. Nå, løb, mand. Hjælp med at smadre ham, mand. Vi kan sagt. Vi kan sgu da ikke smadre ham. Prøv se, hvor lidt liv han har, mand. Hvor er du hen? Jeg smadrer rogue. Nu er han stealth. Det. Ja, nu er han der. Ej, du gør sgu da. Jeg hjælper dig. Hvis ikke jeg var stunnet. Åh, vi dør, mand. Fuck, jeg hader alle deres lorte stunts og lorte... Det er fordi de har for mange healers, mand. Ja. Fuck. No shit. Jeg kan ikke lide healers, mand. Det er der ikke rigtig nogen, der kan. Udover hvis de er på dit hold. Hvorfor afskaffer vi ikke bare healers, mand? Det vil være meget mere fair. Det er jo også urealistisk, at du kan stå og heale en, mand. Sådan er det sgu ikke i virkeligheden. Nej, no shit, Sherlock. Det skulle da heller ikke, det skulle da heller ikke, det kan du sgu da ikke sige, der er ikke noget i WoW, som er i, der er sgu da ikke noget i WoW, som er i virkeligheden. Warriors. Hunters. Ja, ja okay, Warriors, det er også den mest dødssyge klasse. Hunters. Kæft spille. Ja, Hunters, det er også dødssyge. Rogues. Hold nu bare sin kæft. du griner, der hører på Mikkel. Ja, det er vores vogn, det der. I'm too good. Ja, jeg defender den.
Hvor fanden gør du det? Vi får alligevel dealer, mand. De har to baser. Hold nu kæft. Så hvor vi overhovedet har en chance for at vinde, mand. Vi skal overtage nogle baser, hvis vi bare skal have en lille bitte chance for ikke at blive røvpulet. Hold nu kæft, det er sgu da stadig. Hvis de nakker den her vogn.